når man gør det her, så skal man gøre det hele hjertet. Man kan ikke starte op med at være dyrlæge 3 dage om ugen. Du skal gå all in. Altså det kan ikke hjælpe noget, at du bare siger, nej, men så arbejder vi lige 3 dage om ugen også, fordi det er det, der er patienter til. Hej og velkommen til Succes Veterinær Praksis podcast episode nummer 3. Den her gang snakker jeg med Ditte Rasmussen, der er selvstændig dyrlæge på Nord- og Vestfyn. Hun har en dyrlægebil og en lille praksis, og hun kommer med nogle rigtig gode råd og erfaringer om at starte for sig selv. Og så vender vi også de udfordringer, der kan opstå med henvisning. Og så kommer vi også omkring nogle af de ulemper og fordele, der kan være ved at have adgang til et mere begrænset udvalg af diagnostik. Hæng på, for det bliver interessant. Du kan sende noter om det, vi snakker om, og finde links til Ditte og andre ting på shownoterne på hjemmesiden. Og det er på sivp.dk/3, eller et tretal. Jeg snakkede med Ditte på Sankt Hans aftensdag. Solen skinnede på en af den her sommers, indtil da i hvert fald, få solrige dage. Så måske burde vi egentlig have været udenfor, men Ditte var hjemme med barn syg, og jeg selv sad skiftevis og rystede af kulde og svedte på næsen, efter kun at have sovet 3,5 timer efter en travl nattevagt. Så det der med at springe en nat søvn over, må jeg jo nok erkende, at jeg ikke er helt ung længere, og det kan jeg altså ikke gøre husstraffet. Al begyndelse er svær. Ja, ja. 1, 2, 3, 4, 5. Og nu ser det også ud til, at det fungerer. Jeg kan ikke sige, hvad det var, men nu ser det ud til at virke. Nu er jeg spændt på, nu siger min snegl i øret, den er ved at være tør for batteri, så nu, ellers må jeg bare tage dig op og snakke i telefonen. Ja, men det klarer vi også så. Men vi kom der på plads. Jamen, jeg hedder Ditte Rasmussen, og jeg blev færdig i februar 08. Og derefter, der var jeg ansat med det samme, nærmest før jeg blev færdig ved dyrlægeringen i Glamsbjerg. Og der var jeg i 8 måneder, hvorefter jeg søgte videre ud i verden. Dengang var det nemt at få job. Så der var jeg ansat i 1,5 år ved Årslev Dyrklinik. Så kom krisen, og jeg var en af dem, der blev fyret. Men jeg havde job ret hurtigt efter, hvor jeg var i Silkeborg på Nørlund Hestehospital og arbejdede ren hest. Der pendlede jeg så fra Fyn til Silkeborg i 1,5 år, og så blev jeg træt af det. Og så søgte jeg til Trekantens Dyrlæge i Fredericia, hvor jeg var i 1,5 år også, inden jeg gik på barsel. Og så fik jeg så 2 børn i streg, der er 1,5 år imellem. Og da jeg gik på barsel sidste gang, der vidste jeg ikke rigtig, eller jeg vidste bare, at jeg ville ikke tilbage til det, jeg havde lavet indtil nu. Jeg ville noget andet. Så derfor så blev ideen om at starte selvstændigt, den blev lige så stille bygget op. Så snakkede jeg med andre, der har lavet det her mobile dyrlæge, som jeg også gør i. Og ringede rundt blandt andet på Als, en op i Aarhus og en på Sjælland, og snakkede med dem og hørte ligesom, hvad der var godt og skidt. Og fik nogle gode idéer, og så arbejdede jeg videre med det. Så det du laver, det er kørende dyrlægepraksis? Som udgangspunkt, ja. Men jeg har også klinikfaciliteter hjemme, hvor vi bor, hvor jeg har et venteværelse og et operationsrum, hvor jeg også kan have konsultationer i. Så det er sådan en miniklinik, jeg har, men jeg har jo operationsfaciliteter med ilt og overvågning og sådan ting. Okay, så det er sådan, at du kan klare de fleste? Altså alle operationer, hvor man kun skal være én dyrlæge, kan jeg klare som udgangspunkt, og det ikke kræver røntgen. Røntgen har jeg ikke. Men det vil sige, at du er alene, altså du får ikke hjælp, eller har hjælp inden og sådan? Jeg har en sygeplejerske 3 timer om ugen. Ja. Så hun kommer så den dag, hvor jeg har brug for det. Og det er så gerne den dag, hvor hvis det er nogle tunge hunde, der skal hjælpe til at løfte op på bordet. Eller noget. Ja, det er så det er de der praktiske ting. Der, det er praktisk, ja. Ja. Som udgangspunkt, så klarer jeg det selv ellers. Hvad er det for nogle patienter, du ellers mest har?
Altså både hjemme i klinikken og når du er kørende? Jamen jeg har alle slags, hvis man kan sige det sådan. Især med hensyn til det kørende, jeg har rigtig mange, har dels mange sociale tilfælde, som har dyr, men de har hverken bil eller mulighed for at komme til at transportere sig. Så har jeg den travle børnefamilie, hvor det lige passer ind. Og så har jeg de rige huse, hvis man kan sige sådan, ude ved stranden, ude ved strandvejen. Hvor det er bare komfortabelt, at jeg lige kan komme forbi dem, når de sidder og arbejder hjemmefra. Det er alle slags, jeg har. Lidt større procentdel katte i forhold til hunde, men det er mange. Jamen, det er også mit indtryk lidt, at kattefolk, de synes, det er sværere at få katten i kassen, og ja. Også, det er også ja. At dem, der oplever det største stress i forhold til ja. at komme ja. Afsted og ud og køre bil ja. Og sådan noget. Det er også, altså, de kunder, hvor jeg kører lidt længere, det er gerne kattefolk, som ikke kan få dem i en transportkasse. Men når du så siger, at det er sådan dem, der arbejder hjemmefra, eller en travl børnefamilie, så lyder det mest som om, at det er sådan en praktisk foranstaltning. Det er sådan noget convenience. For nogle af dem er det, ja. For nogle af dem er det convenience, men det er lige så meget også fordi, at de synes, det er et rart koncept, hvor at dyrene de ikke er stressede. Altså, og det, der er kæmpe forskel på. Altså for eksempel, hvis jeg nu har dem inde på klinikken her, jeg er jo den samme person. Hvis de kommer herind og på klinikken op på bordet, det er nogle helt andre hunde, end dem jeg ser, hvis jeg er hjemme med folk og ser dem. Der er en verden til forskel. Og der er mange, der ikke vil tro på, at der er så stor forskel, men det er der. Altså, de er nogle helt andre hunde, når de er derhjemme. Ja, men jeg kan måske ikke godt forestille mig det, fordi vi siger jo i hvert fald, at pulsen altid er lidt højere, og temperaturen stiger, og blodtrykket kan være lidt højere. Ja, ja. Og det ser jeg ikke. Altså mange gange, når jeg er hjemme med folk, jamen, så ligger de bare med, hvis I alle fire stænger i vejret, for at ville klø på maven. Og det oplever man altså ikke på klinikken. Nej, det, der er langt imellem dem i hvert fald. Ja, ja. Selvfølgelig kan man se dem, men altså det er jo ikke de er alle sammen. Dem der selvom den der sidder på klinikbordet og ikke er stresset, jamen de er jo stadigvæk. Altså de synes jo ikke det er super. Men det vil sige, der er faktisk sådan to stærke fordele i det, sådan at kunne komme hjem til folk. Altså udover at det er praktisk for folk, så er der også noget i at patienterne, de er anderledes og viser måske deres symptomer anderledes også. Lige præcis. Og så er der også den fordel, lidt i forhold til compliance, men jeg kommer jo hjem og ser, hvor folk bor. Både på godt og ondt, hvis man kan sige det sådan. Og hvis man nu får for eksempel en allergihund ind i klinikken, så hvor du ikke ligesom kender folks baggrund og ved, hvor de bor, jamen så kan det jo være fint nok, at du begynder med hyposensibilisering og det ene, andet og tredje, hvis du nu kommer hjem og har set folk, de ikke har støvsuget det sidste halve år. Så det er sådan nogle ting, der synes jeg har en fordel, fordi jeg ser, hvor folk bor, og jeg ved nogenlunde sådan. Eller jeg ved det jo ikke, men jeg har måske en bedre indsigt i, hvad man kan forlange af folk, hvis man kan sige det sådan, eller hvad folk de er i stand til. Fordi hvis det nu handler om at overhovedet få støvsuget det her hus, jamen, så er det måske ikke lige en udredning til 5.000 kroner og hyposensibilisering og alt sådan noget, der skal i gang til at starte med. Så handler det måske bare om, at hunden den skal, at der skal støvsuges, og den skal prøve at sættes på en anden foder og sådan ting. For det er det, folk kan magte. At de ikke magter det andet. Det ser i forhold til de sociale tilfælde. Men det giver dig jo, hvis du har øjnene med dig, jo en lang stribe informationer, som ellers ligger under for en vis tolkning, når at jeg stiller spørgsmål i klinikken for eksempel. At, ja. At det er deres eget udsagn om, hvor dygtige de er til at støvsuge. Ja. Jamen, jeg ser det jo med mine egne øjne. Ja, præcis. Altså, der har jeg en lille fordel, hvis jeg selv skal sige det, på de patienter der. Men jeg har jo selvfølgelig også, altså,
jeg har jo også nogle begrænsninger hjemme med folk. Jeg kan ikke lige tage røntgen. Nej. Jeg har en scanner, jeg har med. Så jeg kan lave en ultralydsscanning, hvis jeg synes, det er nødvendigt. Men oftest så er det ikke, det er ikke den, der bliver hældt frem, hvis man kan sige det sådan. Ja, fordi det, at hvis man sådan er meget ud over, hvad der sådan giver kliniske symptomer, så er vi jo ret hurtigt over i en blodprøve, for eksempel. Det kunne jeg også forestille mig, kunne være en form. Ja. Blodprøver, dem kan jeg godt udtage hjemme med folk. Ja. Jeg har lidt afhængig af, hvad det er for en hund, og hvad det er for en ejer, så nogle gange er ejeren i stand til at kunne holde. Men ofte er det nødt til at sedere patienten for at tage en blodprøve. Ja, det giver jo også en udfordring, hvis patienten er så dårlig, at blodprøven er relevant, eller hvordan? Som udgangspunkt ikke. Altså, den eneste værdi, som jeg så har set være udsving på i forhold til de sederede, det er LDH. Og det har jeg ikke kunne få nogen forklaring på. Men det kan jeg bare se, at når de har været sederede, så er den for høj. Mange gange så er det også sådan lidt, hvis det nu er en meget syg patient, altså meget dårlig, og ejerne, f.eks. hvis det er en pyve eller et eller andet, og jeg kan se, det er en pyve, jamen jeg kan også sætte scanneren på og se, det er en pyve, men så sender jeg den videre, hvis det er det, ejeren er interesseret i. Okay. Ja, så du kører den ikke lige hjem der fredag eftermiddag og piller den ud? Nej. Okay. Fordi det har det sådan lidt, der skal være to. Altså, det kan man ikke lave en mand. Så der skal du have en sygeplejerske som minimum til at kunne hjælpe. Og jeg har ikke lige en sygeplejerske, som kan kalde ind på den måde. Så dem sender jeg videre. Men hvis jeg skal gætte på noget, uden på nogen måde at vide det, så vil jeg tro også, at folk de respekterer det bedre, sådan at de sådan respekterer dig mere for at gøre sådan. Ja. Men har du en oplevelse af det, eller har du en fornemmelse af, hvordan folk tager det? Jamen det tror jeg, det er helt bestemt. Altså de klienter, jeg er henvist, jamen det er jo ikke sådan, at jeg aldrig ser dem igen. Jeg ser dem jo stadigvæk, og jeg får positive tilbagemeldinger fra dem også. Jeg har haft nogle øjenpatienter blandt andet, som jeg henviser til Ringe Dyrehospital. Og ejerne, de er utrolig positive over og været glade for, at jeg sendte dem afsted. At jeg ikke selv begyndte, altså selvfølgelig lidt korn jeg sår, jamen det kan jeg jo godt lige starte med, men hvis det efter 14 dage stadig ikke heler, jamen, så skal den altså videre. Og dem, jeg har sendt afsted, også med henblik på nogle operationer, men det har de været rigtig glade for. Og jeg vil hellere have, at de får det lavet dernede ordentligt. Men der ligger jo sådan en automatisk bekymring, oplever jeg mange steder, også af vores kollegaer, i det, at netop at henvise dem med frygten for, at de ikke kommer igen, eller de forelsker sig så godt i det sted, de nu har været, at de, så vil de hellere komme derfra over. Ja, og den risiko er der jo altid. Og jeg skal da også blankt indrømme, at der var måske nogle gange nogen, der var lidt tættere på rent geografisk, som jeg kunne henvise til. En Odense Dyrehospital, som jeg henviser til. Men nu har jeg jo samarbejdet med dem, og det fungerer super godt. Og derfor så har jeg det også lidt, jamen når jeg endelig henviser, så vil jeg gerne henvise til et sted, hvor der er den fulde ekspertise. Sådan så jeg ikke henviser til nogen, der måske ligger 10 km væk, hvor de så kun lige kan få taget røntgenbilledet, men de så alligevel skal videre i systemet, hvis der er noget med af udredning. Nå ja, altså sådan at du vil hellere vælge et større sted på den måde, at ja, så kan de ved, ligesom gøre det færdigt. Ja, hvor jeg ved, at de kan få hele pakken. Ja, ja. Okay. Så det er blandt mine overvejelser, når jeg henviser. Men jeg vil også gerne henvise til nogle lokale, hvis jeg ved, at de kan få det lavet der. Hvis det er bare et røntgenbillede, at de skal have lavet af nogle hofter, jamen så er det da bare den lokale, de tager, så behøver de ikke at køre til Odense for eksempel. Så det kommer lidt an på situationen. Hvor en stor grad betyder så de tilbagemeldinger, du får? Jeg tænker både på dem, du får fra klienten, når du snakker med dem bagefter, men også altså sådan de faglige tilbagemeldinger. Det betyder jo en verdens forskel, fordi det er jo også det, der ligesom gør, at man har respekten for dem, man henviser til, at man får en tilbagemelding om, at
eller altså, hvordan operationen er gået, og om de forventer, at de skal se hunden til videre kontrol, eller om jeg skal overtage kontrollen. Fordi hvis ikke man får den tilbagemelding, så er man sådan lidt, jamen, hvad beholder de min kunde i situationstegn? Det kan da også godt skabe problemer, fordi nu, jamen, hvis nu kunden har gået ved naboklinikken indtil for de der halvandet år siden, hvor jeg startede, og så er kunden skiftet over til mig, fordi det ville de hellere, hvor jeg så sender dem ned til et røntgenbillede på deres gamle klinik. Hvems kunden er det så? Ja. Det har givet et par twists, men ja, og der har jeg stadigvæk den henvisende dyrlæge, som skal have en tilbagemelding. Og så er det så ligegyldigt, hvem der har, om man har set patienten før eller ej. Det er ikke alle nabopraksis, der synes, det er en lige god idé, når vi starter op selvstændigt, lad os sige det sådan. Det er altid surt at få konkurrence, jo. Ja, og der er nogen føler sig mere truet end andre. Men som jeg hele tiden har sagt til dem, jamen jeg hugger jo ikke deres klienter, de må bare blive bedre til at holde på dem. ja, så du tilbyder, altså det er jo ikke fordi, du ringer altså, op til deres klienter og siger, nej, det er jo ikke sådan, jeg ringer til dem og siger, hej, har du en hund, jeg kunne komme. Altså, der er jo en grund til, at de skifter. Ja. Og mange af dem nu her, jamen de skifter, fordi så har naboen været ved mig, og altså, noget af den bedste reklame, man kan få, det er positiv omtale. Og det er der rigtig mange kunder, som, altså det er den måde, jeg får nye kunder nu her. Det er mund til mund metoden. Ja. Men så, vi snakker jo så også om, at du har to, i hvert fald to, stærke fordele i forhold til til nogle af de til andre klinikker eller til nogle af de større steder i det, at du kan komme hjem og du oplever både folk og patienter anderledes og sådan altså den, så du har jo også noget der sådan er unikt i forhold til de lokale omkring dig. Ja, og så har jeg rigtig mange der vælger mig, fordi at de ved det er den samme dyrlæge hver gang. Ja. De ved at det er den samme de snakker med, og det er den samme dyrlæge der kommer og kigger på dyr. Det er der også mange, der vælger mig til for. Ja. Fordi de ikke er altid sikre på at bruge klinikker. Nej, der går det jo netop på lidt på omgang, jo, hvis man har flere til at dække ind. På mange klinikker, jamen, hvis katten kommer ind og er træbenet, jamen, så er der måske nogle klinikker, der er mere tilbøjelige til at sige, at vi tager lige et røntgenbillede for at sikre os, at den ikke er brækket. Hvorimod at jeg kommer ud til klienten og siger, jamen sandsynligheden for den her, den har et bidsår, hvor jeg nogle gange oftest også finder bidsåret, jamen den er kæmpestor. Og vi starter lige med at prøve med antibiotikabehandling, for nu har katten har alligevel gået humpet de der 4-5 dage, hvor det jo, ja, 99 ud af 100 gange jo er et bidsår. Og der er folk rigtig glade for, at de ikke, for der er mange, når de kommer på klinikken, så har de følt sig nogle gange sådan lidt bundefanget ved, at de, inden de fik set sammen, så kostede det 2.000 kroner at gå derfra, og katten havde alligevel ikke brækket benet, og den havde jo bare et bidsår, og den oplevelse får de jo ikke med mig, fordi jeg kan ikke tage det røntgenbillede. Så jeg siger jo, som det er, at katten den har et sår, og den har en infektion, og sandsynligheden for, at den er brækket det her ben, den er meget, meget lille, men jeg kan jo ikke 100% udelukke det, men jeg tror ikke, at den er brækket. Og så prøver de jo så på antibiotika, og de plejer jo at komme sig. Så det er så også min fordel, det er, at folk de måske ikke føler sig økonomisk ribbet. Og det tror jeg mange gange, den oplevelse, når folk går fra en klinik, den oplevelse, de har, det handler også meget om nogle gange det økonomiske. Så jeg giver gerne folk valgmuligheden. Altså, så siger jeg, at der er også muligheden for, at I kan køre ind til Odense, eller køre til en anden dyrlæge og få taget røntgenbillede. Men mange gange, så vælger folk lige at sige, at vi sætter lige an et par dage, og så er det jo gerne gået over, når vi handler om katten, for eksempel. Og der er nogle sygdomme, der har det med at gå over af sig selv, inden vi når får gjort så meget ud af det. Lige præcis. Så i og med, at jeg har de der begrænsninger med hensyn til blandt andet røntgen, jamen så folk, de får ikke lige lagt et røntgenbillede oven i konstitutionen. Og det kan man så diskutere det faglige korrekt i. Men jeg ser ikke noget problem, fordi de gange, hvor der endelig er et brækket ben, så har jeg ikke været tvivl.
Jamen, det er i virkeligheden lidt en interessant balance, det der med, hvad er sådan det korrekte i forhold til, at vi jo i virkeligheden kunne tage langt flere blodprøver, langt flere ultralydsscanninger, ja, end vi gjorde for sådan at være mere korrekte, hvis man sådan skal følge det, der kommer ud af elfenbenstårnet. Men ja, på den anden side, så er de begrænsninger, du har, det lyder også som en fordel i nogle situationer, at du er nødt til ligesom at tænke lidt mere selvstændigt. Ja, altså, og jeg har jo altid muligheden for at tage en blodprøve. Altså, og hvis det er en patient, jeg mener, skal tage en blodprøve, så får den også taget en blodprøve. Ja, der er også situationer, hvor at jeg lader det være op til ejerne, om de vil bruge de penge. Fordi der er mange, der måske ikke lige vil bruge de 1.500 kroner eller noget, hvad det nu koster at få analyseret den her blodprøve. Ja. Og hvis folk ikke vil ofre det, jamen, så synes jeg heller ikke, de skal tvinges ned over hovedet på dem. Men de skal så også bare være gjort opmærksom på, jamen, hvis ikke katten den får det bedre, jamen, så skal den aflives, eller hunden, eller hvad det nu er. Ja. Ja. At så er det der, vi står i stedet for. Så jeg prøver måske at tænke lidt længere, fordi at, jamen, hvis nu har en hund, og vi gerne vil udrede den, og det kan være noget stofskifte, et eller andet, jamen, hvis ejeren alligevel ikke har de penge som medicin, som det koster hver måned, så ja, selvfølgelig skal den stadig, så skal den skal jo ikke gå og have det dårligt, men så skal den måske bare aflives i stedet for, at man bruger en masse penge på udredning. Ja. Stillet lidt firkantet op. Men så ligger der jo så i virkeligheden en sådan en klient-kommunikationsopgave der også. Ja, det bruger jeg rigtig meget tid på, sådan, at snakke med folk og høre ligesom også, hvad er deres økonomiske rammer, og hvad er det, de vil med den her hund og sådan nogle ting. Eller kat. Nu kommer jeg så til at sidde og tænke på, at når hunden og katten er mindre stresset i hjemmet, er der en forskel på ejerne egentlig? Er de også, er de nemmere at kommunikere med, oplever du? Ja, meget nemmere. Fordi vi det jo gerne, altså undersøger dyret, og så snakker jo med folk bagefter, ligesom at sige, jamen, der er sådan og sådan, og det er den problemstilling, og ligesom hvad man kan stille op med det, man nu lige har at gøre med, og hvad folk de har lyst til. Ja. Og der, jamen, jeg bruger jo nok en, i hvert fald 10 minutter, mens jeg efter jeg undersøgte hunden, mens jeg sidder og skriver journaler, så jeg skriver altid journal ud med folk, og så snakker med ejerne og hører, jamen, hvad er det egentlig, I gerne vil med den her kat? Ja. Eller kat på 14 år, for eksempel. Altså. Ja, ja. Der begynder at være lidt skidt, og jamen, det er højst sandsynligt nogle nye problemer og sådan noget. Og så simpelthen sige, jamen, vi vil gerne tage en blodprøve på den, hvis I gerne vil have bekræftet, det er nogle nye ting. Sandsynligheden for, at det er det, eller noget andet stofskifte, den er ret stor, og det er måske begrænset, hvad der er behandlingsmuligheder for dig. Ja. Så måske er katten bedre tjent med at blive aflivet inden for en kortere tidsrum. Ja. Og alternativet, det er jo, at folk siger, ej, men vi vil gerne, og vi vil gerne prøve at behandle den, og den skal bare have det, den skal leve så længe, som den overhovedet kan, og ja, så er det jo det, vi gør, så tager vi blodprøver, og så kører vi jo det helt store apparat igennem, og så bliver den jo sat i medicinering og sådan noget, men det er tit, når man sådan får snakket med folk, at det ikke altid det, de lige ønsker. Nej. Men de måske ikke sådan, de siger det ikke direkte, de siger det ikke i telefonen, når de ringer, for eksempel. At de vil bare gerne have den afledt. Altså det er, når man snakker med dem, at man sådan ligesom får et indtryk af, jamen, hvad er det, I gerne vil, også rent økonomisk, fordi det har altså rigtig meget at sige for mange mennesker. Ja. Jeg kunne godt tænke mig lige at skifte spor lige her til sidst, hvis vi lige kan nå det. Fordi at du snakkede lidt om, at du har været lidt rundt omkring, og du har været på 4-5 forskellige steder, inden at du startede selv. Nu jeg sad sådan og tænkte på, inden vi skulle snakke sammen, hvad mine bekymringer ville være, var i sådan en type af forretning som din. Det var, om man så havde den, om jeg ville have det korrekte faglige niveau for sådan at kunne klare mig selv.
Ja. Men du har så alligevel været rundt og prøvet set nogle forskellige steder med nogle forskellige typer protokoller og sådan noget. Lige præcis. Og det er det, der har givet mig den ballast til at kunne starte selv. Ja. Ja, helt sikkert. Ja, tit jeg sender en tidligere chef en venlig tanke nogle gange, når man står med en eller anden mærkelig ting, som man jo så har set tidligere. Så jeg vil aldrig, altså det her med at starte selvstændigt, det vil jeg aldrig opfordre nogen til at gøre direkte fra studiet. Fordi der er så meget, du ikke har set inden på Landbohøjskolen. Eller på live, som det hedder nu. Ja. Og der er også nogle gange, hvor man ikke rigtig ved, hvordan man skal agere i en situation, før man har står i den og har prøvet den før. Og jeg kommer jo stadigvæk, der er jo stadig nogle ting, hvor jeg aldrig har set det før, men det meste, det har jeg set en gang tidligere. Og kan tænke tilbage på, jamen, hvordan var det nu lige, vi gjorde det engang. Så det vil jeg helt klart, jeg vil ikke opfordre til at starte uden at have været ansat først. Nej, så man starter et sted, hvor der er nogen, der kan redde en, hvis man mister balancen i noget af det. Lige præcis. Ja. Når du første gang man steriliserer en kat, og en sutur den hopper af eller et eller andet, ikke? Og katten bløder og sådan noget, der er man, altså når man er helt grøn, jamen så er man altså ikke lige eller det skal jeg jo ikke generalisere, men der er jeg i hvert fald personligt ikke lige havde så mange naver til selv lige at klare det. Der måtte jeg råbe på en, ikke? Jo, men det gjorde jeg også de første par gange, at det ikke fungerede, som det skulle. Ja, så og jeg har også engang stået og ledt efter nogle æggestokke i 3 kvarter, hvor jeg ikke kunne finde dem, hvorefter jeg kalder på chefen, og han så bare lige fisker dem op, ikke? Ja. Det tror jeg sgu, vi har prøvet mange af os. Ja, og det er jo nogle af de første sterilisationer, jeg overhovedet lavede dengang. Og det, nu er det jo bare rutine, altså. Og hele tiden, så når man bare er sig selv, og man er selvstændig, det handler bare om bare at holde hovedet koldt, altså. Man skal ikke gå i panik, man skal bare tænke sig om. Ja. Og være rationel. For det hjælper ikke noget at gå i panik, for der er ingen til at tage over, altså. Nej, men det lyder jo også på en måde angstprovokerende. Ja, men og det har det måske også været til at starte med, men det er det ikke mere. Og det er bare sådan lidt, jamen man må bare holde hovedet koldt, og så må jeg jo tage den derfra. Altså. Men det lyder også umiddelbart som om, at man skal have sådan et lidt, altså man skal have en bestemt personlighed for at kunne den type af job. Det tror jeg også, man skal. Og man skal ikke være bange for at begå fejl, fordi det kommer man til. Altså, man kommer til at begå fejl, men man må jo bare handle ud fra dem. Så det kommer en fornuftig løsning på det. Altså, og også indse sin fejl, de fejl man laver, fordi der er jo ingen, der er fejlfri. Hvis nu du skulle nævne en forhindring, eller den største udfordring i sådan en type af forretning, som du har, er det så det med, at man frygten for, at man kan begå fejl, eller bekymring for, at man kan begå fejl? Eller er der noget andet, som... Ej, jeg vil sige, det er ikke det, jeg går og tænker over i hverdagen. Altså til at starte med, der er det jo helt klart noget økonomisk. Kan det her hovedet løbe rundt? Altså, kan jeg få løn den her måned? Ja. Det har nok været de største bekymringer. Det har været sådan, fordi at da jeg startede for 1,5 år siden, jeg havde 0 kunder, da jeg startede. Jeg havde 0 kunder dag 1. Så du havde ikke engang et kartotek, du sådan kunne købe dig ind i? Jeg havde intet. Så jeg har bygget det hele op for bunden. Ja. Og det har nok været de største bekymringer. Det har nok helt klart været økonomisk. Altså. Men og har så også bare kunne se, jamen, altså hver dag har jeg nye kunder, der ringer. Trods jeg har holdt op med at annoncere nu her. Fordi jeg kan ikke løbe stærkere, end jeg gør. Så det er jo positivt, altså. Og nu her behøver jeg ikke gå og have så meget af de der økonomiske bekymringer længere. Nu kan jeg godt få løn hver måned, men det kunne jeg ikke det første stykke tid. Og det er sådan nogle ting, som man, altså, er det nu bare en helt vildt dårlig idé, det jeg har fundet på det her? Eller altså, når telefonen ikke ringer en hel uge træk, ikke? Og man bare tænker, det var måske ikke så god en idé alligevel, når den der mediestorm lige er reddet af, lige når man starter, ikke? Jamen, så
Jamen det var da jeg startede 1. januar, og så der midt slut februar sidste år, jamen, der havde en hel uge telefonen, den ringede en gang, ikke? Hvor man bare tænker, måske det ikke var så god idé alligevel, og så alligevel pludselig, så blev det 1. marts, og så blev det lønningsdag, og så kørte det ellers, ikke? Ja, så, februar også, det er jo også et hårdt tidspunkt, sådan lige at kaste ud i det, vil sige. Ja, det er et hårdt tidspunkt også at starte op på, så, men ja, altså det er nok, jeg vil sige, jeg frygter ikke sådan i hverdagen at gå og begå fejl, fordi så ville det jo ikke være særlig sjovt at skulle være på arbejde, hvis man altid var bange for, at man nu lavede et eller andet. Men det der har nok været de største bekymringer, det har været økonomisk. Ja. Men det kunne jeg sagtens forestille mig, altså. Ja. Også fordi man investerer jo alligevel nogle penge i det. Så, Ja, hvis du har indrettet en klinik og sådan og har nogen, du betaler løn til, og en bil, der skal køre, så er der jo sådan faste udgifter hele tiden, jo. Lige præcis. Så, og udstyr, ikke mindst. Altså, selvom man bare lige har hverken har røntgen eller noget, så er der stadigvæk udstyr for mange penge, ikke? Altså, med stetoskop og otoskop og iltgenerator og hæve-sænkebord og altså det løber bare op, altså, og løber måske også mere op i mere, end man lige regner med til at starte med. Men ja, men altså, ildgeneratoren koster jo 30-40.000, ikke? Men ellers så de jo sådan, alle de der udgifter til 1.000, 2.000, 3.000, det bliver hurtigt til mange, når man sådan lægger dem sammen. Det bliver hurtigt til mange, ja, når man samler dem sammen. Så investerede jeg i en scanner her for et halvt år siden. Og det har været meget sådan for og imod. Rent økonomisk har den investering ikke kunne svare sig, men jeg synes, det er super rart at have den til de der tvivlstilfælde, for eksempel med en pyrometer. Så jeg bruger den ikke særlig meget, men jeg har den, og den er jeg rigtig glad for, at jeg har, fordi det gør, at jeg lige kan sætte scanneren på og så sige A eller B. Så det er en af de der, måske han har ikke været helt så økonomisk velgennemtænkt, den scanner, men det er en rigtig rar sikkerhed at have. Men det er så ikke ligefrem det første, man så lige skal gå ud og investere i, jo, hvis... Nej, altså, og det var først noget, jeg gjorde efter et lille år, ikke? At jeg investerede af den. For det var ikke det, jeg lige tænkte til at starte med, det var en nødvendighed. Men jeg kunne bare se, at det var cirka en gang om måneden, jeg havde kunne bruge den. Hvor jeg havde henvist til noget, hvor jeg egentlig slet havde kunne scanne. Så derfor så blev det en del af klinikken. Hvis nu lige sådan skal jeg slutte på en, på en mere positiv note, er der så, hvad er så nogle af fordelene ved og sådan at køre selv eller bestemme selv? Jamen, fordelen er jo, at du er din egen herre, og det er jo på godt og ondt. Jeg booker jo kun det, jeg siger ja til, men problemet er, at jeg er rigtig dårlig til at sige nej. Ja. Og det gør så også bare, at jeg som lige for tiden, der arbejder 50 timer om ugen, ikke? Måske mere. Men det gør jo også, at hvis jeg har et barn, jeg ved, der skal til ørelægen, så kan jeg holde fri om eftermiddagen. Jeg skal ikke spørge nogen om lov. Ja. Det planlægger jeg bare, og sammen med sommerferie og sådan noget, jamen der skal heller ikke, det skal ikke koordineres med fire andre dyrlæger, der også skal holde ferie. Det planlægger jeg bare, hvornår det passer ind i vores familie, og min mands arbejde. Altså, så der er jo nogle fordele, men der er også nogle ulemper. Altså. Ja. Der er ikke noget, der hedder barns første sygedag, for eksempel. Nej, det kan jo være sådan lidt svært om morgenen der at skulle aflyse nogle aftaler, hvis der er booket ud i kalenderen. Det kan være rigtig svært. Der er så nogle gange den fordel, hvis jeg har operationer hjemme på klinikken, at så er jeg jo hjemme, så kan hun sidde inde i huset, eller han, og sidde og se tegnefilm, eller med en iPad, og så sidder de over på klinikken inde i venteværelset, mens jeg er over her. Ja. Det er bare livet med en selvstændig mor og far, for den sags skyld. Nå, men det er så om måden at få tingene til at balancere på. Når man ikke lige har nogle bedsteforældre, der står klar i kulissen. Ja. Så. Men det lyder som om, at der er noget frihed, men under et vis grad af ansvar, det er. Ja, og man skal, altså, jeg er måske nok selv blevet lidt overrasket over, hvor mange timer om ugen jeg arbejder. Ja.
Det var ikke, altså da jeg startede som selvstændig, var det ikke målet, at jeg skulle arbejde 50 timer om ugen. Det er bare blevet realiteten. Men hvad er det så, fordi du har svært ved at sige nej, eller er det nødvendigt for at få det til at løbe rundt? Det er fordi, jeg har svært ved at sige nej. I par dage, hvor at jeg er fuldt booket mere eller mindre for morgenstunden, ikke? Og så er det selvfølgelig den dag, der er også fire akutte, der ringer ind, ikke? Og hvem skal jeg så sige nej til? Ja. Så booker jeg dem jo bare ind, så må jeg løbe det stærkere, ikke? Ja. Og arbejde det længere. Det er rigtig svært nogle gange, men jeg er ikke så god til ordet nej. Nej, men det er jo nok en øvelse, vi alle sammen kunne øve os i. Kunne jeg forestille mig. Ja. Så, men jeg ved bedre. Ja, men det kræver jo også noget øvelse. Nu er du jo så også halvandet år ind i det, og udover at der sikkert er en del faglige ting, så er der jo så alle de der andre ting omkring det, som også kræver noget øvelse. Ja. Og så er en anden ting, som jeg ikke et en sekund har fortrudt, det er min meget konsekvente betalingspolitik. Folk betaler med det samme, kontant, eller med dankort, eller med MobilePay, eller hvad de nu har. Ja. Der er ingen kredit. Og i og med at jeg har gjort det, altså det gjorde jo, at jeg for eksempel i 2014, at jeg tabte 125 kroner. Det var hvad jeg tabte. Okay, og det er ellers flot. Ja. Og det var på et receptgebyr. Ja, okay. så det var jo ikke på den måde tabte penge. Altså, nej. Og det er det samme nu her. Altså jeg har ikke nogen penge ude at flyve lige nu her. Dags dato. Så det får folk bare at vide, jamen sådan er det. Vi betaler med det samme. Og det respekterer folk mig så også for. Altså, og de ved det. De ved, at de skal betale. Ja. Jeg tror, det vi kunne godt gå længere ud af den der, fordi det er faktisk et interessant emne, men jeg tror, vi skal stoppe. Er der noget her lige til sidst, er der noget, du synes, vi lige skal have med her til sidst? Er noget, du har tænkt på, vi skal snakke om? Og jo, en sidste ting, det er, at når man gør det her, så skal man gøre det hele hjertet. Man kan ikke starte op med at være dyrlæge 3 dage om ugen. Altså, at man skal gå all in, simpelthen? Ja, altså, du skal gå all in. Altså, det kan ikke hjælpe noget, at du bare siger, nej, men så arbejder vi lige 3 dage om ugen, og så fordi det er det, der er patienter til. Så jeg har haft mange dage til at starte, men der havde måske 1 patient eller 2 patienter. Men jeg var der, når de havde brug for mig. Ja. Og det respekterer de så også nu her, hvis det er, at jeg først kan dagen efter. Ja. Og det er det, jeg har fået mange kunder på. Det er, fordi jeg har været der, også i weekenderne. Ja. Hvor de har stået og med en syg hund, så kommer de igen. Så det handler om at gå all in, hvis man skal det her. Og således nåede vi til enden af det. Stort tak til Ditte Rasmussen for at have stillet op her. Det handler altså om at gøre det hele hjertet. Jeg har samlet nogle noter til det, Ditte og jeg har snakket om, og dem har jeg lagt ind på hjemmesiden, og du kan finde dem på sivp.dk/3, eller et tretal, sivp.dk/3. Du må meget gerne skrive dine kommentarer og dine spørgsmål til den her episode i kommentarfeltet på netop den artikel, du finder der. Fordi det hjælper mig med at gøre det bedre, hvis jeg kan få lidt feedback her, så jeg hører rigtig gerne fra dig. Du kan også finde min e-mail på hjemmesiden, og du kan tilmelde dig nyhedsbrevet, hvis ikke du er tilmeldt allerede i forvejen. Indtil vi høres ved igen, tak for den her gang.